En stor grund til, at jeg fik det job i Exergi efter universitetet, var mit speciale. Mit navn er René Gavlshøj Mortensen, og jeg har læst kemi og bioteknologi på Aarhus Universitet, og jeg er ansat nu i Exergi som afdelingsleder. I Exergi der sælger vi biogasanlæg som en samlet løsning, og de anlæg, vi sælger, der kan man tage husdyrgødning, madaffald, industriaffald, ting, som typisk ikke har den store værdi, og opgradere det og lave det om til biogas, og med det kan man lave varme, man kan lave elektricitet, og det er alt sammen gjort på en CO2-neutral og miljøvenlig måde. Inden jeg startede på universitetet, der har jeg taget en teknisk uddannelse som procesoperatør på teknisk skole, og hvor man er i lære, og umiddelbart i forlængelse af, at jeg blev færdig med min læretid, der startede jeg på et adgangskursus og derefter på universitetet. Jeg lavede mit speciale her i Foglum ved Aarhus Universitet, hvor jeg arbejdede med biogas. Og i og med, at min afdeling her også er placeret det samme sted, så gik jeg under mit speciale i de samme lokaler, de samme laboratorier, som folk fra Exergi. Og den vej igennem, så havde vi ligesom lært hinanden at kende, inden at jeg sendte en ansøgning til dem. Og det var også, er jeg sikker på, udslagsgivende for, at jeg fik jobbet. Det, som driver mig, det er at få lov at arbejde i det spænd, der er imellem udvikling på forskningsniveau og så kommercialisering af den udvikling. De kompetencer, jeg bruger i høj grad har med fra universitetet, det er dels de meget basale ting, basal matematik, mange af grundkurserne, vi havde de første år på universitetet. Og udover det, så vil jeg sige, at det er det at lære at arbejde projektorienteret, arbejde i grupper. I løbet af mit studie har jeg haft flere forskellige studiejobs, og nogle har været direkte relateret til mit studie, og andre har slet ikke været. Begge typer af jobs har givet mig kompetencer, som jeg trækker på i dag også i mit job, og nu sidder jeg selv som leder og ansætter folk, og der er det også noget, jeg kigger på. Hvis jeg så giver råd til studerende, start tidligt i dit forløb og tænk over, hvad du gerne vil, og så påvirk retningen. En sulteretning hen imod det.